Så skal vi til at lave noget buske. Og der skal vi bruge limpistolen og en saks. Og den skal med kødnål. Et stykke bagepapir. Og så kokosmåt fiberen derfra. Det har jeg fundet noget blandt Zorama. Pyntemåtter til plantekasser. Og det starter med salinpistolen, så lave nogle pletter af det. Det gør jeg, fordi det bliver hurtigere at køle ned, når vi skal sætte buskerne på. Så er det her koldere og koldere, så bliver det hurtigere koldt. Og så har jeg simpelthen trækket nogle fiber herud af. Og fordi de er jo noget nuller, der er noget skidt raks imellem, men det er nødt til at have væk, og det er så simpelthen bare det nuller, så der kun er ren børse tilbage her. Og så bare jeg på midten og klipper lige det overskydende stritter af der. Og så tager jeg lige bøjningen og klipper den af. Og så kommer der lige en person der ned i enden af dem. Og så sætter den på den plet, vi har lavet her. Og så kan man lige rette busken til med sådan en kødnål der. Der er en af slunden. Sådan her. Og så tager man det næste, det er sådan set det samme jo. Og får en renset for de her småtterier. Sådan. Man skal ikke have fingrene for tæt på det lim, der kan jeg sgu have over her. Så kan man forme buskene, som man vil. Ja, og buskene de skal have den brune farve, også barkfarve. Så jeg starter kompressoren, så det godt for alle sider. Sådan, så skal det bare tørre. Så er de tørre, så tager jeg dem simpelthen af. Ja, så hænger der sådan noget fiber på, det har jeg jo sagt det klart jo. Hvis der er nogle lange strikker. Og så skal de sprøjtes med lim også. De kan godt lide at rettes lidt til. Sådan. Streger ud igen, ja. Så kun hotstoppen. De skal ikke have lim helt ned, så hænger savskålen helt ned på hovedet. Det er ikke meningen. Der er lidt. Jeg kan få lidt fra hinanden, ja. Se, der er nogen, der er for lange, så det slipper lidt til at rette væk det her. Så er det sådan. Og så skal der nogle farver på buskene. Der har vi så limen der, vi tager. Med en pensel og lim, så er det bare at duppe det på. Sådan en stil som det der, ja. Og der er noget farvet savskuld her, ja. Og så drysser bare der på, ja.
Sådan. Og så tager vi en knappenål. Hvis jeg får fat i det med her. Og så en spadtang. Så får vi simpelthen bare ned igennem den sort, vi har lavet, og så kan vi føre den over på en plade. Og så kan vi stå der på i en plastikkasse, når vi er færdige. Det er klar til brug, ja. Så er der noget, ja. Og knap noget. Sådan, ja.